Jesper, fortæl os lidt om, hvad du synes om arrangementet her i Holland. Jamen, det er fedt, jeg kan få lov at komme ud og rejse og prøve at være clean og ædru for første gang på en rejse. Ikke? Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Så jeg kan både huske, når jeg tager afsted, og jeg kan huske, når jeg kommer hjem igen. Altså, det er fantastisk. Og så hele det her arrangement, der er stablet på benene, jeg synes, det er fedt. Og så kommer der lige nogle mænd, ikke? Men det er det der med planlægningen. Vi er fra de udsattes leje. Ja, så skal man også tage hensyn til, at vi er nogen, der har nogle små forstyrrelser op i hovedet, som ikke lige kan klare det der med, at så skulle lige lave om på det ene og på det andet og på det tredje planlægning. Så kan jeg godt gå hen og blive en lille smule, nu er der godt nok kamera på, men en lille smule fucked, ikke? Og så er det mad der. Jeg har jo kraftedeme haft tynd skid lige siden vi er kommet på grund af hvidt brød, altså. Hvidt brød? Ja, krydderboller. No. Altså dagens ret, det er krydderboller morgen, krydderboller til middag. Og hvis du er rigtig heldig, så kan du få en varm krydderbolle til aftensmad, ikke? Altså her de sidste par dage, der har det været okay med det her fængselsmad, så kunne vi føle os hjemme igen. Men ja, jeg må nok indrømme, lige det der, lige maden, det er ikke, nej. Men alt det andet, det er perfekt. Har du stiftet nye bekendtskaber i Ja, nej, ikke. Altså, jeg er nok den, der... Jeg snakker med dem, jeg lige har set før, til diverse andre ting. Jeg kommer til rundt i landet, ikke? I Danmark, altså. Og ellers så forholder jeg mig sgu egentlig nok til dem, jeg kender. Det gør jeg nok. Selvfølgelig kan jeg godt smile og grine til alle de andre og sådan noget, for det er god til at skabe mig tosset. Men inde bag facaden, der får de sgu ikke rigtig lige lov til at komme ind, altså. Har du en god historie, Jesper? Har du oplevet noget sjovt, eller... Jamen, det her, som jeg sagde med at komme herover og være clean og ædru, og da det er første gang i mit liv. Så er det en fantastisk oplevelse. Altså, det hed så, at jeg skulle drikke socialt på vores bryllupsrejse, og det hed så, at jeg skulle drikke socialt andre steder. Det kunne jeg jo ikke. Jeg har gjort mange mennesker stor fortræd ved at være den, jeg er. Og det kan jeg få lov til at bevise det modsatte ved at komme her, ved at være her og smile og bare være glad og være mig. Altså.